Sådan der, så ind med. Så kører du bare, Bobby. Så sagde det bare derudad. Nej, for helvede. Sådan det der. Det gik sådan set rigtig godt, for jeg har aldrig nogensinde før hjulet så stærkt sted på en cykel. Men så lige pludselig, så skete der bare noget rigtig mærkeligt. Kan du se toppen på en pose? Det sagde det noget, der virker der, det kan jeg sige dig. Det kommer til at slå dem alle sammen. Hold da kæft, du. Kom så, Bobby, for helvede. Nu er det lige for de måger, det er noget. Hvad for noget? Det er alle de måger, du er det er for helvede væk fra. Bobby, så nu videre for helvede. Kom nu for helvede. Du er nødt til at lukke de måger ud. Hold nu kæft for helvede. Så nu videre. Kom nu for satan. Du er på vej mod toppen. Kom så for helvede. Det er for det du, det går væk. Unfortunately, there is one side effect to the Congo blast. Sometimes you get hallucinations. You see animals primarily. You see animals which are not there. Hvad helvede er det, der foregår? Det går væk, han. Slap nu lige af, for helvede. Slap nu lige af. Hvad helvede er det, der foregår? Jeg er lige nødt til at forklare, hvad helvede er, der foregår. He's having hallucinations because he's having a bad trip. Hvad for noget? It's a bad trip. He is hallucinations. Og hvad vil det sige? Yeah, he got too many drugs. Han er fuldstændig syg i overetagen. Jamen, det er lille, ved godt sådan noget Lego-mand rundt. Hvad for noget? Du er nødt til at trampe på den. Der er ikke nogen Lego-mand for helvede. Nej, der er satnæme ikke. Jeg har satnæme lige gjort ren. Der er helt ren herinde. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Du bliver satnæme nødt til at få ham til at holde op. Hvad? Sit down. Han er fuldstændig god græsat. Well, my normal solutions, whenever you have the side effects for the hallucinations, yeah, is the blauwurijn. You take the blauwurijn, and then the hallucinations go away, usually. Bobby! Jeg skal ikke i nærheden. This is the blauwurijn. You just drink this. Jeg skal satnæme ikke i nærheden af ham. Han er syg. Han er satnæme syg. Drink it. But sometimes the blauwurijn makes you even more insane. Completely crazy. Sit! Din store grimme hund! Væk! Du skal væk med dig! Bim, nu kommer du lige op til over her. Det kan jeg satnæme sige dig. Få den store hund til at gå væk! What? Du kan få den store hund til at gå væk! Væk! Du skal satnæme ikke kalde mig for en hund. Det kan jeg sige dig. Sit! Gå væk med dig! Du sagde det ikke rigtig klog. Du sagde det ikke rigtig klog. Du sagde det med Philip i overetagen. Du skal ikke dø mig i din dumme hund. Nej, du skal sige det, men ikke dø mig. Du kan sætte dig ned. Ikke? Nej, du kan sige det, men sige det til mig. Det kan jeg sige det, sige dig. Du er fuldstændig gang i overetagen. Han er fuldstændig skør, du. Don't apologize. It was a bad situation. So bad situation. Yeah, Bobby thinking that anything was a dog, and there was only one way out, which was one pill called the elephant analkanon. Hvad helvede er det? It's elefante analkanons. Hvad for noget? It's for the ass. Nå, hvad helvede gør det? It can make an elephant go to sleep for 2 weeks. I only have one. Ja. So this is the. Og det får til at gå væk. Yeah. Så bruger vi satnæme. Og den skal bare blive røvhullet. But you have to get him to bend forwards, and I stuff it up the ass. Ja. Så får bukserne af. Så tager bukserne af. Du kan dække dig! Helt roligt. Helt roligt nu. Kig på mig. Kig på mig. He's not a Kig på mig. dog. He's not a Kig på mig. Kig på mig. Nej, nu tager du bare bukserne af stille og roligt. Så smadrer du balleren. Så tager du bare med røven, men så holder du op. Så holder du op. Nej, you have to get him. Take him and get him. Nu kommer du. Jeg var simpelthen så bange for, at den store hund, den skulle komme for at sluge mig. Og det eneste, jeg kunne tænke på, det var lige for at slå den i jorden. Tag nu lige bukserne af. Der sker ikke en skid. Du skal bare op i røven. Det er jo ikke engang noget for at se. Hvordan skid for satan i. Henning. Åh, helvede af min næse. Henning. For helvede, Bobby. Is it here? For satan, 500. For helvede, der er min næse. Ej, for helvede, det dunker. For helvede, du sagde det er ikke klogt, da. For satan, min råd. Undskyld, Henning. Ej, det er satan, det er jo lige det over i næsen.